Hvad så YouTube, og velkommen til. Vi spiller sådan her noget... Skal vi lige få det lidt? Vi spiller noget survival games igen. Efter lang tid. Hvor jeg får sat lidt op på cam og så videre, så det skulle gerne skulle være perfekt. Men vi løber ikke den vej, vi tager jo den. Midt på trappen der. Lige pt. Af den, hov. Awesome. Fuck hvor fedt. De er sæt om. Fuck, der er mange tjester, smart. Ja, du. Du kan sgu ikke så meget, hva'? Fuck, der er lag herinde, der. Vi smutter videre op nu, fordi jeg er godt nok ved at dø. Vi skal jo egentlig bare have en stik nu. Og så kører vi jernsvær. Fire, den holder endda lidt længere tid. Hvad fanden kan vi... Der var der en chest der. Jeg var særlig vært helt heroppe for. Så alt det her, det... Der er godt nok lag herinde der. Jeg plejer slet ikke at lagge så meget her, inden jeg spiller. Men ja, det går vel nok. Jeg skal bare være sikker på, at der er nogen, der ikke følger efter mig, fordi at... Ej, der er vand dernede, så det... Det er ikke så farligt at falde ud over. Og vi er, i og med, at vi også selv helt herop, så har vi alle testet for os selv. Sådan. Lidt XP. Level 2 allerede. Vi har også dræbt 2, hvis du hvad jeg ved af. Så det er da også en god ting. Og så kan jeg da også fortælle, at det må jo være senere på den uge her. Nok mandag eller tirsdag, der får jeg simpelthen en ny mikrofon. Der skifter jeg den her ud med en Blue Yeti i stedet for. Så den er meget, den har hørt af bedre og der kan jeg styre, hvor den skal tage lyden fra, så man ikke kan høre med tastatur for eksempel. Så det er en lækker feature, som jeg gerne vil have fat i. Og så vil jeg dog stadig bruge det her, den her mikrofon til forskellige andre ting, men... Ellers oplever jeg, at det skulle bare bedst til lige det, jeg lige skal bruge den til nu. Og så er jeg ved at få se på at få fat i en ny skærm også. Eller ikke ny, en mere skærm. Det kunne vi også godt bruge. Der har vi stiksene. Nu skal vi bare ned. Og det kan vi gøre. Hey. Åh. Hvis vi nu bare kan finde en crafting bench her. Og hvad er det, vi har lige her? Oh. Der må folk ikke få fat i. Så vi næsten tjener mig også. Det er bare ikke så godt. Ja, den kan vi da godt bruge. Har vi nogen drop endnu? Nej. Det skulle ikke nu, det kommer. Der. 900 og... Faktisk lige derovre.
Det var det, jeg tænkte, jeg skal være i vandet. Men det ændrer vi simpelthen lige på. Jeg vil fucking have den. Er den på vej ned? Ja, den er sgu så. Fuck, jeg får den jo. Kom så! Om du dør, så er ham der den anden derovre. Nej. Fuck, jeg skal jo have dem. Bagved derfra. Oh. Isen kommer, så jeg skal væk herfra nu. Det er helt sikkert. Men jeg har faktisk, jeg har mulighed for full chain, men det er bare ikke så godt. Han døde sgu af Steve Freeze. Så alligevel så fik vi ham faktisk på en måde. Og skal vi så ikke håbe, at de to, der er der, de ikke kæmper sammen? Fordi hvis det sker, så er jeg død. Det er... Og vi kan ikke gøre det bedre. Please, de er sammen. I don't hope. Hun i! Hun! Hun! Der er min hund. Ups. Det var sgu egentlig ikke så svært, så det var egentlig bare det. Det var sådan lidt koncentrationsting det her, men tak fordi I så med, YouTube. Vi ses. Hej.